Velkommen til endnu en gang Blomster fra Natur til Unika. I dag der skal vi lave en krans. Det er sensommer, sidst i oktober. Og der står stadigvæk masser af ting, vi kan bruge herude. Noget af det, som står over det hele, det er det her bynke. Det ser ikke ud af ret meget, men det kan bruges til rigtig mange ting. Så det klipper jeg lige lidt af. Så det var det. En anden ting, vi skal bruge i dag, det er sådan nogle lange pilegrene. De har jo haft, piletræerne har haft tid til at skyde lange kviste ud hele sommeren. Så rundt omkring i hegn og læbælter, der står der de her piletræer med lange grene. Og dem skal jeg også bruge nogle af, så dem klipper jeg også lige. På grenene der er der masser af blade stadigvæk. Dem skal jeg ikke bruge, så dem hiver jeg lige af med det samme, fordi så er det nemt at gå til, når jeg skal videre i processen. Og så er jeg også fri for at skal have alle de blade med. Så er vi kommet over til Gamborg Fjord, hvor vi i dag skal samle de her ingredienser, som jeg var ude at samle før, dem skal vi lave til en krans. Det jeg simpelthen gør her, det er, at jeg har sådan en halmkrans. Og uden på den, der har jeg viklet nogle rynkeblade. Det er nogle, jeg har hjemme i min have. Og de står og er rigtig, rigtig flotte med store grønne blade. Men bagsiden er faktisk endnu flottere, fordi den er helt grå. Og den er rigtig flot at bruge sammen med mange af de andre naturmaterialer. Det jeg gør, det er simpelthen, at jeg tager en halmkrans, og rundt om den, der vikler jeg de her blade. Jeg dækker den helt, så jeg ude, så behøver jeg ikke tænke på, om den skal hænge op af en glasdør for eksempel, eller man kommer til at kan se noget af bagsiden bagefter. Og det gør jeg bare ved, at jeg har taget en sølvtråd, som jeg bruger til at vikle bladene rundt med. Og jeg bruger en sølvtråd, fordi at jeg laver en synlig vikling, så det faktisk bliver en del af selve dekorationen. Jeg har lagt de fleste af bladene på allerede her. Og jeg gør det simpelthen bare ved at lægge bladene lavvis hen over hinanden. Og så kører tråden rundt om. Her hvor bladene kommer til at gå sammen, der sørger jeg lige for, at de ligesom går ind i hinanden, så man ikke kan se, hvor jeg er begyndt at binde. Men der kommer mere ovenpå, så det betyder ikke så meget. Nu er min krans blevet helt dækket af bladene. Det næste vi så skal have på, det er noget af det her bynke, som jeg var ude at samle. Og jeg tager simpelthen og rykker kvistene, kan man sige, lidt af, så det ikke er så store stykker. De her små bynkekviste, som jeg har nu, dem binder jeg så uden på min rynkeblad. Ikke så det er helt tæt, man skal gerne kunne se bladene igennem, og det er det, der giver effekten i sidste ende. Fordi det er simpelthen, at når man får to materialer, som er så forskellige, både i farver og i struktur, så bliver der dannet nogle kontraster, og det er det, der ligesom er med til at understrege selve dekorationen. Så dem binder jeg nogle af på.
Fordelen ved, at jeg bruger en synlig tråd, det er, at hvis jeg har nogle huller i mit arbejde, så kan jeg altid få noget ekstra materiale til. Nu kan jeg for eksempel se, at herovre på den ene side, der har jeg ikke fået så meget bynke på, som de andre steder, det vil jeg egentlig gerne have. Så derfor kører jeg simpelthen bare min tråd videre rundt. Og sætter lidt mere på herovre. På den måde så kan jeg blive ved med at arbejde med kransen, indtil jeg synes, jeg har det udtryk, jeg gerne vil have. Lige nu der er der en del, der stritter i kransen. Og jeg vil egentlig godt have den lidt mere ind, så der ikke er så meget, der stritter. Og det gør jeg så bare ved, at jeg igen kører min tråd rundt. Den her gang kører jeg den anden vej rundt, fordi på den måde så arbejder jeg ligesom med materialet, så det er nemmere at få det, til at få den bevægelse, jeg gerne vil have. De her fine pilegrene, som jeg også har klippet, dem skal jeg have aller yderst på kransen. På den måde kommer der med, så bliver der nogle linjer i min krans, som gør, at den bliver lidt lettere. Dem binder jeg også på samme måde, som jeg har gjort alt det andet. Så selve arbejdsgangen er faktisk det samme hele tiden. Det er bare et spørgsmål om at lægge et nyt materiale på lag på lag. Jeg starter med den tykke ende af pilen, sådan at der er lidt styr på den. Og hvis pilen er meget lang, så lægger jeg den rundt om kransen og holder fast, indtil jeg har bundet den fast. Når jeg begynder at have mange viklinger på, kan jeg også gøre det, at jeg trækker pilen ind igennem nogle af dem. På den måde kan jeg ret nemt styre, hvor bliver nogle løkker. Og jeg laver lidt nogle løkker på den, så pilen ikke kun ligger inde langs kransen. På den måde bliver den en lille smule mere luftig. Nu har jeg så viklet rynkeblad, bynke og pil på min krans. Den strider lidt, og det stusser jeg lige. Så mangler jeg faktisk kun en enkelt ingrediens. Fordi den er rigtig fin, som den er, men jeg synes måske, det er lidt sjovt at få nogle af efterårets frugter med heri. Og det, jeg gerne vil have i, det er kastanjer. De er jo overalt, og vi kan alle sammen huske, hvordan det var at lave kastanjedyr, og det er egentlig lidt den samme teknik, jeg vil bruge her. Det, jeg gør, det er, at jeg tager sådan noget bonsai-tråd, som er sådan en metaltråd, der er rigtig nem at bøje, og den kan bruges på mange sjove måder. Så det, jeg gør, det er simpelthen, at jeg tager nogle længder af sådan en, og vikler med ind i min krans, og på enderne, der sætter jeg kastanjerne. Jeg lader bonsai-tråden gå rundt om mine bevæklinger i kransen og rundt om pilen, hvor der er noget hold. Så klipper jeg spidserne af bonsai-tråden skrå, så det bliver nogle små syle, og på dem der kan jeg sætte kastanjerne.
Kastanjerne her er med til at give effekt, og det er også ligesom med til at samle de farver, man har i kransen. Samtidig så synes jeg, det er en rigtig sjov måde at bruge kastanjerne på, fordi vi ved alle sammen, at de ligger derude, og man har lyst til at gøre et eller andet med dem, de er så lækre at røre ved. Jeg sætter en masse af dem her på, og så har man simpelthen den flotteste efterårskrans. Det var det, jeg ville vise i dag. Snart skal vi jo i gang med julen, og det er det, vi tager hul på næste gang. Jeg kører også en række kurser, og hvis du er interesseret i noget af det, så er du velkommen til at gå ind på min hjemmeside, www.unikablomster.dk. Og ellers så vil jeg bare sige, tag ud og nyd det fantastiske efterårsvejr. Det bliver ikke skønnere end der.